Mette Poulsen og Alexander Bøje, manglede I lidt spænding i jeres liv før dagens damedobbelt? Det ved jeg sgu ikke, om vi gjorde. Jeg synes, vi fik spænding nok, da vi gik på banen bagud 1-0. Men det var noget af det mest rodet, jeg nogensinde har prøvet. Det var virkelig svært at føle sig tryg på noget tidspunkt. Så at vi kommer ud på vindersiden, det er jeg bare meget, meget tilfreds med. Alexander Bøje, hvad er det, der gør, at det bliver så rodet og tilfældigt derinde på banen? Jamen, jeg tror begge to, vi havde rimelig mange naver på derinde. Tror jeg, begge sider havde. Og ja, modstanderen gør også, at det bliver en rodet kamp. De spiller lidt akavet, og det gør, at det er med til, at det bliver en sindssygt rodet kamp derinde. Men ja, jeg er virkelig glad for, at vi kæmpede den her hjem, fordi kønt var det ikke. Hvad betyder det for jer, I to, I kan gå ind på den her bane og så levere sådan en præstation, som I gør i en rodet affære, og så trækker sejret ud? Jamen, det er helt sikkert godt for selvtilliden, at nu har vi stået i to sindssygt svære situationer i går og i dag, og vi kan vise, at vi står for presset. Det var lidt mere shaky i dag, men altså, jeg synes stadig, det kræver rimelig meget at hive dem hjem, de her kampe. Så at man har tillid og tiltro til, at vi kan gøre det, det er også mega cadeau. Så alt i alt fedt. Rent nervemæssigt, var det så noget andet at spille en EM-finale i dag kontra en EM-semifinale i går? Det er jo trods alt jeres første gang til begge dele. Ja, nej, jeg synes situationen var meget ens både i dag og i går. Vi bagud 1-0, det var vi også i går. Jeg følte faktisk, at jeg følte mig bedre sådan forberedt i dag, hvilket var rimelig mærkeligt, når det så resulterede i lidt mere rodet spil derinde. Men jeg synes, det var to meget lignende situationer. Ja.